Selleri er en gammel kulturplante, der har sin oprindelse i landene omkring Middelhavet. Den er også udbredt i Nordamerika og dele af Asien. Selleri var kendt allerede i oldtiden. Man har fundet planterester i egyptiske grave fra ca. 1100 år før Kristi fødsel. Også de gamle grækere kendte selleriplanten. Det menes, at man oprindeligt brugte selleri som lægeplante, og der er gennem tiderne rigtig mange kurer, hvori selleri indgår. I middelalderen blev den for eksempel anbefalet mod syg lever, hovedpine, luft i maven og dyrebid. Den skulle også fjerne onde lyster, og hvis man får den i vin, skulle den mindske hissighed. De knuste frø kunne også blandes med kvindemælk og gnides på gigtplagede lemmer. I 1772 blev selleri omtalt i apotekernes officielle medicinfortegnelser. Her blev den anbefalet mod skørbu, men det frarådes samtidig, at den spises af nervesvækkede og hysteriske personer. Måske var det, fordi disse personer skulle undgå sindsoprivelse, og planten var kendt for at vække elskovslyster hos både dyr og mennesker. Selleri som køkkenurt blev først udbredt i Danmark i løbet af 1800-tallet. Mange steder brugte man kun toppen til suppe. Under 2. verdenskrig fik denne gode grøntsag en betydning, fordi der blev indført rationering, og alle restauranter blev pålagt at have en kødløs dag, og her kunne selleribøf gøre det forud for dagens ret.